ผู้มือน้องท้องมาพันอยู่ในน้องต้องความโอ้ซึมขึ้นอยู่ในโอ้ขันใจปีขันใจเอ้ยพวกกี้เนื้อปุ้ยเป็นแดงมาต่อขันใจปีขันใจเอ้ยพวกกี้เนื้อปุ้ยเป็นแดงDet er tidlig morgen på bjerget i mandarinplantagen i Thailand. Lamont keder sig. Han vil helst lege, mens hans storebror Sai Sve øver sig i at skrive. พึกเตรียมให้นันดีนั่น Far roser ham og siger, at han er dygtig. For Sai Sve har aldrig gået i skole, men har selv lært at skrive. Sai Sve vil så gerne gå i skole, men der er mange andre ting, den lille dreng på bjerget skal gøre. Lige nu skal han passe på lillebror, og det kan han godt lide. Lillebror Lamont sørger for at tænde op, så familien kan få morgenmad. Nu skal du ikke lægge mere brænde på, siger mor. For så brænder du vores hus af. I 2 år har de boet i det lille hus oppe i bjergene. De voksne plukker mandariner hele dagen, og så må børnene passe sig selv. Mor ville ønske, at de 2 drenge kunne få lov til at gå i skole, men familien har ikke penge til at betale skolen. Kan I nu passe på, siger mor. Hun er ikke helt tryg ved at gå for drengene, for de kan godt finde på at lave ting, de ikke må. Far beroliger mor. Men mor kan ikke lide, at børnene skal være alene hele dagen. Nu går far og jeg på arbejde, og husk nu, at I ikke må gå ud på landevejen. Vi skal nok passe på. Far og mor og familiens onkel skal gå langt op på bjerget for at plukke mandariner. De må arbejde i mange timer for at tjene til at få lidt ris. Tøj og kød er der næsten aldrig råd til. Familien bor meget langt fra landsbyen, og der er meget, meget langt til den nærmeste skole. Så selvom de havde råd til skolen, hvordan skulle de 2 små drenge så komme derhen? Mens far og mor går op i plantagen, løber drengene ned til den store gitterlåge. Hertil og ikke længere må de gå. Se, der kommer skolebussen. De er heldige, at de må gå i skole, siger Sai Sve. Men lillebror er ligeglad. Han vil hellere lege, end at gå i skole. Hej. Hvem er du? Jeg hedder Sai Pang. Bor du her? Nej, jeg har besøgt min onkel. Jeg bor nede i dalen, nede ved den nye skole. Skal I ikke i skole? Nej, vi har ikke råd til det. Men mandarinskolen er helt gratis. I kan bare komme. Er der langt? 10 kilometer af landevejen, men jeg løber ned ad bjerget, så går det hurtigt. Nu må jeg skynde mig, før læreren kommer. Og så får Sai Sve en idé. Han vil gøre som Sai Pang og løbe ned ad bjerget for at se skolen. Lillebror er lidt bange. Han ved ikke rigtigt, om han tør. Men okay. Gennem et hul i hegnet, og så afsted. Der er langt ned, og der er stejlt. Men når Sai Pang kan de vel også. Og imens far og mor arbejder med mandarintræerne, går drengene mod mandarinskolen. Lamont bliver hurtigt træt,
og det er meget varmt. Men Sai Svea vil videre. Og så må lillebror følge med. Pludselig står de ved den stejle skrænt. De ser ud over bjergene og den store sø. Men der er ingen skole at se. Kom, vi kan gå den vej, siger Sai Svea. Men lillebror er bange. Det er alt for farligt, synes han. Men han tør heller ikke vende om at gå alene hjem, så han må følge med ned. Og så endelig efter de har gået i 2 timer, hører de noget. Se, der er skolen. Der er en masse børn. Man kan lege, og man får bøger, og man får også mad i skolen. Men lillebror er ligeglad. Vi kan da bare lege skole derhjemme i huset og skrive på væggene med kridt. Nej, for i skolen er der mange børn, siger Sai Svea. Kom, vi skal bare lige over floden. Men floden løber stærkt. Vandet bruser. Det er alt for farligt. Man kan blive skyllet væk af vandet. Men så kommer Saipang og nogle andre drenge. Kom, råber Saipang. I skal gå derhen, så I kan komme over floden. Hvordan kom du så hurtigt herned, spørger Sai Svea. Jeg kørte med en, der hedder Lung Su på hans lastbil. Kom nu bare, skynd jer lidt. Og så endelig er de ved skolen. Aldrig har drengene set så mange børn. De er frikvarter og leger på gruspladsen foran skolen. Sikke mange, man kan lege med. Saipang løber hen til læreren for at fortælle, at der er kommet 2 nye børn. Du skal ikke være bange, men du skal hilse pænt på læreren, siger Sai Svea. Læreren er flink, og han tilbyder dem at få noget at drikke og siger, at de kan skylle sig hen ved vandhanen efter den lange tur. Og det trænger de også til. Man bliver varm og beskidt af den støvede vej. Nu er det vist fint, siger læreren. Så kan I godt komme ind. Sai Svea spørger, om de må gå med ind i skoleklassen. Og det må de gerne, siger læreren. De skal nok finde en plads til dem, selvom der er mange børn. Man skal huske at tage skoene af og lade dem stå udenfor. Vi har fået nye elever, fortæller læreren, og de skal gå i 1. klasse og i 3. klasse. Drengene ved ikke helt, hvor mange år de er, men Sai Svea tror nok, at han er 8 år, selvom hans mor mener, at han er 7. Lamong tror selv, at han er 9 år, men det er han jo ikke, for så vil han være storebror. Det finder vi nok ud af, siger læreren.
I dag skal de lære Shan, som er det sprog, de taler det sted i Burma, hvor familien er flygtet fra. Sai Sve synes, det går nemt. I hvert fald i starten. Lamong skal lære regning, og læreren spørger ham, om han kan finde ud af det. Hvis du nu har 4 mandariner og spiser den ene, hvor mange har du så? Mor siger, at vi ikke må spise af mandarinerne, siger Lamong. Oppe i plantagen slider far og onkel med at hugge pinde til at støtte mandarintræerne. Det er hårdt arbejde, og solen skinner stærkt. Mor siger, at nu er det tid til frokost. Mor tror, at de 2 drenge er hjemme ved huset. Hun kan jo ikke vide, at de lige nu står sammen med en masse andre børn og venter på at få mad, som læreren har lavet til dem. Det er en slags suppe med masser af grøntsager i. Alle får en portion. Mor har en underlig fornemmelse i dag. Hun kan ikke rigtig forklare det, men når hun kigger ned mod huset langt nede, så synes hun, der virker så stille. Drengene nyder den dejlige mad, for de plejer ikke at få varm mad til frokost, når de er alene hjemme på bjerget. Når børnene har spist, skal de vaske tallerkenerne pænt af. Om eftermiddagen bliver mor mere og mere urolig. Hun stirrer hele tiden ned mod huset. Det hele virker forkert. Hun siger til far, at nu vil hun gå ned og se efter børnene. Jamen, vi er jo ikke fri før om en time, siger far. Men det er mor ligeglad med. På mandarinskolen er skoledagen forbi. Det har været en fantastisk dag for Sai Sve. Før børnene må gå hjem, skal de først tage flaget ned. Og de råber i kor en tak til lærerne og skolen og til Thailand, fordi de må gå i skole og kan leve i fred. Og så går de hjem til de små hytter rundt i plantagen. Alle børnene har nogle venner at følges med. Men Sai Sve og Lamong står lidt ensomme tilbage. Hvordan kommer I hjem? Vi går da bare. Hvor bor I? Deroppe på bjerget. Læreren synes, det er synd for drengene, de skal gå så langt. Og han siger, at de kan sætte sig op på hans knallert, så vil han køre dem hjem. Mor er omsider kommet helt ned ad bjerget. Og hun mærker med det samme, at der er alt for stille. Hvor er de dog henne? Hendes hjerte banker af angst. Bare der ikke er sket dem noget. Hun mærker på bålet, men det er helt koldt. De må have været væk længe. Der må være noget galt, siger onkel. Og så løber far også ned. Bare der ikke er sket noget med børnene. Og far løber stærkt. De er her ikke. Mor er fortvivlet. Far beroliger hende. De er nok her i nærheden. Det er også fordi, vi er så fattige, at de ikke kan gå i skole. Tag det nu roligt, siger far. Men han er selv lidt bange for, at der er sket noget.
Lærerens knallert aser og maser sig op ad de stejle bjergveje. Og nu hører mor en lyd, der ikke plejer at være på bjerget. Er det mon en knallert? Og så ser hun sine 2 drenge. Men hvem er manden mon? Hvor har I været? Vi har været i skole. I skole? Jeg må vist hellere gå med ind og forklare det, siger læreren. Jeg troede jo, I vidste, at de var i skole, siger læreren, der fortæller om skolen. Koster det ikke noget at gå i mandarinskolen? Læreren siger, at det er helt gratis, og at børnene også får bøger. Så må børnene gerne gå i skole. Hun og far skal bare finde ud af, hvordan drengene kan komme hen til skolen og hjem igen. Måske kan vi få Lung Su til at køre den. Kan du ikke tale med ham? Det vil far gøre. Jamen, så er det en aftale, siger læreren. Og Lamong og Sai Sve er lykkelige. Nu får de lov til at gå i skole. Bag huset har far et lille tempel, hvor han beder til Buddha, som deres gud hedder. Han beder om, at høsten må blive god, så han kan blive ved med at arbejde i plantagen og tjene penge, så hans familie kan klare sig. Og han beder om, at ingen må blive syge, og han takker Buddha for, at hans børn nu kan komme til at gå i skole. Når alle har været i bad, og far er færdig med sin bøn, så er det tid til mad. Ris med bananblade og sojabønner. Det får de næsten hver dag. Men i dag er en festdag, så de får også kylling. Familien sover i det lille skur. Kan I nu sove godt, siger mor. Mens mor har lagt børnene i seng, har far været henne og tale med naboen, om han kan køre børnene i skole. Hvad er der galt, siger mor? Jeg har talt med Lung Su, og han vil gerne køre børnene i skole. Jamen, det var da godt. Jo, men han vil have 400 baht om måneden. Hvad sagde du så? Jeg sagde, det var i orden. Vi kan jo ikke skuffe børnene, siger far, der skal bruge en hel uge for at tjene 400 baht. Op med jer, råber hanen. Kan I så skynde jer, siger mor til børnene. Lung Su venter ikke. Hun siger, at de skal opføre sig pænt, og at de skal gøre, hvad læreren siger, og komme lige hjem bagefter. Og så kan det ikke gå hurtigt nok med at komme hen til skolen og alle de nye legekammerater. Ud til lågen. Og her kommer Lung Su på sin knallert. Op med jer, siger han surt. For Lung Su er ikke nogen glad mand. Lung Su kører stærkt, og det gælder om at holde godt fast, når han kører ned fra bjerget. Han kører dem ikke helt ned til skolen, men sætter dem af der, hvor han selv skal mødes med de andre voksne, der arbejder i plantagen. Husk jeres mad, siger Lung Su. Læreren råber, at de skal komme, for nu skal flaget hejses. Hver morgen beder de en bøn, hvor de takker Buddha og Thailand for, at de må gå i skole.
Sai Svea synes, at det hele er så nyt og spændende. Og han følger med så godt han kan, da de skal læse højt. Bare han en dag ville komme op til tavlen og kunne læse alting. Det er ikke alle tegnene, han kender, selvom han har øvet sig hjemme på væggen i huset på bjerget. Dagen går alt for hurtigt, og før drengene har set sig om, skal de hjem igen. De venter og venter. Og alle kommer hjem fra plantagen. Men der er ingen Long Su. Hvem venter I på? Vi venter på Long Su, der skal køres hjem. Long Su er kørt til marked. Han kommer ikke mere i dag. De må hellere skynde sig at løbe hjem, så de kan nå det, før det bliver mørkt. Så må de gå den lange vej over bjerget, over den lille flod og af den lange, støvede landevej. Og mor venter. Hvor bliver de dog af? Nå, heldigvis. Der er de jo. Mor er vred. Hvorfor kommer I først nu? Vi har gået hele vejen. Hvorfor kører de ikke med Long Su? Fordi han var kørt til marked. Han kom ikke. Og nu er mor rigtig vred.